Hvad siger du? Er det okay? Ja, men her Max, så giver jeg de første. Og så var det meningen med det her stop skulle sætte hjertefrekvensen ned. Man plejer at falde 10 slag, så vi forventer, at vi kommer ud på 53. Der er noget mesogen, som fortynder den indåndingsluft, som vi giver Niklas. Hjælper med at få det igennem. Så kan du se hernede, hvad højden den. Kommer han ned og bliver stimuleret, hvor vi stimulerer hans lårmuskel. Og han laver sådan nogle maksimale kontraktioner af hans, i hånden. Og så kommer han op og cykler i en cirka en halv time, alt hvad han kan, i 4.500 meters højde. Og det vi så ser på, det er, hvordan hjertet slår, og hvordan blodet løber igennem hjernen. Det er vores. Godt. Næste belastning. 120 watt med 60%. Og 3, 2, 1, nu. Godt her. 25 og 30. Og det er sådan, når vi blokerer det nervesystem, hvad hedder det, parasympatiske, så det er det, der sådan laver spyt i munden. Vi har sådan en maskine, som er i stand til at blande kvælstof i den luft, man indånder, således at man har en iltprocent, der svarer til hvis man stod i 4.500 meters højde. Det sidste! Kom så! Aller sidste! Giv os de sidste 20 sekunder! Kom så!